Vikingernes guder er Odin, Thor, Loke, Frej og Freja. Odin har to sønner og har en kone. Odin bliver kaldet Allfather. Meningen er gudernes gud, og Odin har to ravne. De hedder Huginn. Munin. Odin har to givere. Odin har givet andet øje til Mimir for at love at drikke af visdomskilde. Odin var krigs og død gud. Og tronen i Valhall. Alle vikingerne er døde i kamp. Tilhørte ham, det blev hentet af hans Valkyrierne. Hej. Ragnar Lothbrok. Ragnar er legendarisk konge i Danmark og Sverige. Og hans far er legendarisk konge i Sverige. Ragnar har 3 døtre og 13 sønner. Thor. Vi vil tale om Thor, eller Thor, som det er nordisk mytologi, og Thor den gud. I den germanske og i den nordiske mytologi. Thor blev dyrket i over hele Nordeuropa. Thor dyrkende missioner er Nordeuropa i 8 måneder. Omkring år 1000 var der Dublin i Irland stadig en skov. Indvidet til Thor, der er hele skov i Danmark og i England og Island, hvor der ikke fandtes endelig skov, mistede denne forbindelse sin betydning, dog kan den være bevaret i form af den hele højsidestøtter. Thor-kulten levede lange i Nord- og i Vesteuropa. Loki er
Lugi er en gud, og hans forældre hedder Farbar og Laufey. De fik til som tre sønner Lugi af jætteslægt. Han bor i Asgard, fordi han har blandet blod med guderne. Konge Lugi er far til jættekvinden. Lugis positive relationer til guderne slutter, da han for sig trappet på Baller i Norden omkring Ballers død. Lugis straf er omtalt i Voluspa i Prosa lidelser i teksten. Straf refereres i umiddelbart forlængelse af at Valles har hævnet Baller. Her er straffen. Portalguderne lænker ham i en hule i et bjerg i Jotunheim. Her skal han stå med mylsten